Endelig er det blevet tid til, at vi også skal have lavet en squat builder her på min kanal. Og ja, jeg ved, hvad I tænker. Den her titel er meget ens til den, JK og Matt har lavet. Og til det har jeg bare at sige... Ja, det har I faktisk ret i. Men ja, vi hopper så straight ind i det her. Vi kan se, at vi har et helt rent squat her. Og jeg laver altid de her squat builders på min egen måde, som er en måde, jeg har gjort lige siden FIFA 14, og ikke har ændret en eneste ting på. Så... Ja, vi kan godt lide at følge traditionerne her på kanalen. Men det der egentlig bare så sket er, at jeg tilføjer spillerne en efter en, taler om dem, fortæller om dem osv., og så bagefter går jeg så ind og viser min, hvad kan man sige, min brugerdefinerede taktik, hvilken holdopstilling jeg kører in-game osv., og til sidst er der så også en masse mål fra mine kampe med noget musik over, hvis I skulle lyst til at se det også. Vi starter med at finde formationen, som selvfølgelig ikke er den, jeg kører in-game, men som er den, jeg bare starter ud med at have, og den ser altså således ud her, en 4-3-2-1, som er en meget nem formation, hvor man kan linke en masse spillere, uden at de skal have en masse links andre steder fra. Det kommer I til at se senere. Vi starter altså ud med, med keeperen her. Har vi Alisson på mål, 90 rated, den højst rated keeper i spillet, så vidt jeg ved, sammen med Oblak. Ellers tager jeg nok fejl, det kan jeg ikke lige huske. 15 gange man spillede for mig, 90 kunne han købe for. Jeg ved ikke, hvor meget han går for nu. De her priser kan godt være lidt outdated, men ja, fin keeper her. Jeg har set mange, der faktisk har brokket sig over Alisson. Jeg har det sådan lidt... Jeg synes, Alisson er fin for mig. Han gør det faktisk rigtig, rigtig fint. Mit problem er generelt, at alle keepers er shit i det her spil her. Ligegyldigt om det er min egen, om det er modstanderens, om det er Alisson, om det er Leno, Oblak, you name it. Ligegyldigt hvem jeg møder, så føler jeg egentlig, at keepers er lidt retarderet i år. Håber de får det fikset på et tidspunkt, men i hvert fald, han gjorde det fint for mig, Alisson. Der er ikke noget at komme efter der. Han gør det, man forventer med en keeper, hans kvalitet. Samtidig med, at man så også ved, at keepers nok er lidt trash i år. Vi går ud med forsvaret her, hvor vi altså på højrebakken først og fremmest tager Kyle Walker. Så kører vi videre til de to centerbacks, hvor vi først på den højre centerback har Joe Gomez. Venstre centerback har vi Diego Carlos, og på venstreback kan der ikke være nogen tvivl, der har vi selvfølgelig Ferland Mendy fra Real Madrid heraf. Og det her forsvar her, altså det er jo bare pace, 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 som er det, der er sådan, jeg føler virkelig er noget af det vigtigste at have i år, det er virkelig at have pace på dine spillere, fordi... mange gange så kan du bare stikke en spiller i dybden, og så er han sgu egentlig skredet. Hvis du har en spiller, forspiller med, jeg vil næsten sige under 70 pace, så er du faktisk fucked ligegyldigt hvad. Så ved jeg godt, det har været generelt i lang tid, men specielt i år føler jeg, at det sådan, det fungerer. Kyle Walker her på højrebakken er en fin spiller, der er ikke så meget kommet efter der. Det kan godt lide det, at han er hurtig, og han har fysik. Og det er lidt det samme med Mandy herover også, det er, at de er ikke kun hurtige, de er faktisk også ret stærke, gode i hovedspillet osv. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Diego Carlos er simpelthen også bare et base, vi kan se her. God pace, god fysik, god forsvar. Han kan det, han skal. Og han er nok, jeg kan i hvert fald bedre lide ham end Joe Gomez for siden af her. Jeg synes, Gomez falder lidt igennem nogle gange. Han har pacen, men han har ikke rigtig fysikken på samme måde, som Diego Carlos har den. Så lige ham er jeg ikke helt tilfreds med. Der vil jeg nok gå med en, Van Dijk i fremtiden, når jeg selvfølgelig engang har råd til ham. Han er pænt dyr, men Van Dijk ind på det her hold, i stedet for Joe Gomez, vil være kæmpe gave. Vi har Kyle Walker også, vi kan se virkelig, virkelig fint kort og det samme med Mendy. Så forsvaret her... jeg vil sige, at det eneste problemer, jeg har forsvarsmæssigt, det er mine egne. Det er, fordi jeg selv har rigtig svært ved at forsvare i spillet. Jeg tror ikke rigtigt, at det er noget, der kan fixes af bare at købe bedre spillere. Selvfølgelig vil det gøre det bedre, men jeg føler selv, at jeg skal op mig lidt på det punkt. Så hopper videre til midtbanen her. Som man kan sige, det er ikke rigtig midtbanen, fordi in-game laver jeg selvfølgelig om på det, men vi sætter den bare ind alligevel, som de står. Vi har Rodrigo, vi har Martial, og vi har altså Casemiro her. Vi kan lægge ud med Casemiro, jeg har på CDM. Det er lidt risky at have ham igen, fordi jeg lige har nævnt det der med pace. Han har kun 65 pace. Jeg har selvfølgelig givet ham en skygge på, som hjælper en lille smule, men det er ikke det meste, synes jeg. Han er en rigtig, rigtig fin spiller, rigtig, rigtig fornuftig, men hvis han bare lige havde måske 72, måske endda bare 70 pace, så havde det her været nok det bedste defensive midtbanekort i spillet, fordi han er utrolig stærk, og han er også god på bolden faktisk, hvilket jeg er virkelig, virkelig glad for. Men igen, han falder bare lidt igennem med pacen der, og der vil jeg nok sige, specielt også fordi jeg kører en formation, hvor der kun er én defensiv midtbanespiller, så kan det godt blive lidt risky at køre med ham. Det er nok sådan mit største problem med det hold her, lige nu i hvert fald. Det er noget, jeg måske kan få fikset senere hen. Jeg tænker, at jeg gør det, at jeg sætter egentlig bare resten af spillerne ind nu, og så viser jeg, hvordan jeg stiller op in-game, fordi så er det nemmere at snakke om spillerne, så vi kan se, at vi har altså op foran, vi havde Lucas, Rashford, og så har vi altså Kai Havertz her. Og så springer vi til det. Det er sådan her, jeg kører in-game. En 4-1-2-1-2 simpelthen. Og folk spørger nok, wow,
Den er meget speciel, meget anderledes, og ja, det er den, og jeg siger langt fra, at det er den bedste formation i spillet, igen også fordi, at jeg så, som jeg sagde lige før, har Casemiro som den eneste CDM. Det kan man godt blive lidt exposed for, så igen, om man skal kigge på en anden formation, det kunne man måske prøve, men jeg vil i hvert fald sige, at jeg har fået fine resultater med den, så det er ikke fordi, at det ikke kunne blive bedre, men jeg har det også sådan lidt, det kører faktisk fint nok, derfor fortsætter jeg egentlig bare med den, og derfor har vi altså også på de to kanter, vi først og fremmest har Lucas på højre midt, og så har vi Rashford på venstre midt, og som I kan se, så har de ikke ligefrem de bedste stats. Men det er også fordi, i den funktion, så er kanterne faktisk ikke særlig meget med i spillet. Ikke, altså, de er med i opspillet, men de er aldrig dem, der får bolden helt op foran, ligesom de vil være i en 4-3-3 for eksempel. Her der står de meget længere tilbage på banen, hvilket jeg faktisk godt kan lide, fordi når man har Lucas og Rashford på kanterne, så kan de modtage bolden i fødderne. Specielt Rashford, 5-stjerner skills, er jeg virkelig, virkelig, virkelig tilfreds med på holdet her. Så igen, det er ikke fordi, altså, det er to spillere, man ikke forventer meget af, men de gør det fint. Og igen, hvis jeg brugte dem på andre positioner, ville de helt sikkert have gjort det endnu bedre for mig. Jeg vil dog sige her, problemet er det med dem er måske også, at så er der også mange penge at spille på to spillere, der ikke rigtig er så vigtige for holdet. Altså jeg kunne lige så godt smide en Wilfred Zaha på venstre midt i stedet for Rashford, fordi Rashford er så dyr som han er, og så måske opgradere et andet sted på holdet. Det vil jeg helt klart anbefale, hvis det er, man er til det i hvert fald. Men igen, virkelig tilfreds med de her to spillere, specielt Rashford er et monster i år. Og videre til en anden spiller, der også er et monster i år, Kai Havertz her, sindssygt kort han har, og han er nok en af mine yndlingsspillere at spille med i år. Han er virkelig bare så slik på bolden. Han scorer mål, han ligger op til dem, han kan skyde udefra, han kan drible. Den her mand, han kan det hele. Sindssygt godt tilfreds med det kort her. Og man kan så sige, at jeg også betalte mange penge for ham, så det har man selvfølgelig også forventet, men stadigvæk. Og jeg tænker også bare, at det her det er en spiller, hvis han kommer til at få en masse informs i år, altså det kommer til at blive FIFA 19 om igen, altså med alle de sindssyge kort, han havde dengang. Og så videre til de to sidste her. De to angriber, hvor vi har Rodrigo og hvor vi har Martial. Hvor jeg vil sige, at her har jeg sparet lidt på det. Martial han pækkede jeg, hvis jeg har set min pækkeåbning her den anden dag. Og Rodrigo han er nok en af de lidt billigere angriber i spillet. 35k gav jeg for ham. Og jeg vil også sige, at det er nok en ting, hvor man måske kunne finde opgraderinger i stedet for. Hvis jeg for eksempel solgte Rashford, og jeg købte en Wilfred Zaha i stedet for, så kunne de her penge fra Rashford måske gå til en Timo Werner, eller de kunne gå til Aubameyang, eller sådan noget, som er lidt bedre end Rodrigo. Det er ikke for at sige, at Rodrigo ikke er vild. Han er et mega based i år. Nu har jeg solgt ham først, og så købte jeg ham igen til det her hold her, som I kan se, hvor hans record er sådan stadigvæk fin, men det gamle kort, han havde, der var hans record fuldstændig vanvittig. Vi snakker 30 kampe, og var det sådan 30 mål og 30 assist eller sådan noget. Altså, kæmpe fan af det her kort her i år. Hvis I mangler en billig spiller, hvis I er nogen, der ikke har så mange coins, og I skal have en billig, vanvittig angriber, altså, der kan I, I behøver ikke kigge længere end Rodrigo. Og som sagt, har vi altså til sidst Anthony Martial her, som er et kort, der er lidt hot and cold nogle gange. Nogle gange så føler jeg, at han er vild for mig, andre kampe føler jeg, at jeg slet ikke kan se, hvor han er henne på banen. Når han er i spilhumør, hvis man kan sige det sådan, så er han et monster, altså han er så vanvittig. Der er så mange kampe, og det er sjovt, fordi der er så mange kampe, hvor han ikke har scoret en mål for mig, og så er der så mange kampe, hvor han har scoret 2-3-4 mål måske endda, så det er derfor, at det er sådan lidt, det er lidt igen hot and cold med ham, men igen, der er det en spiller, som jeg er sindssygt glad for at have på holdet, også fordi han har pacen, han har driblingen, han kan afslutte både med højre og venstre, føler jeg, selvom der faktisk kun står 3 stjerner svag fod, så føler jeg virkelig, at selvom han får den med sin venstre fod, så ligger den der faktisk 9 ud af 10 gange, hvilket er super vigtigt for en angriber, og som sagt, så har han også 4 stjerner skills, hvilket er så noget, jeg er virkelig glad for på holdet her, at jeg har så mange skillers, altså jeg har 4 stjerner på Lucas, 4 stjerner på Havertz, 5 på Rashford, 4 på Martial og 4 på Rodrigo, og så hele mit angreb har 4 stjerner skills, og hvis det skulle gå helt galt, så har jeg altså også Mendy med 4 stjerner skadet på venstre bakken. Men ja, det er altså holdet. Nu har I set det både fra start af, og I har set det in-game også. Vi skal også lige hurtigt have kigget på nogle brugerdefinerede taktikker, inden vi hopper helt ind til målene. Som kan se, så går vi altså ind her, og vi ser altså sådan her ud. Holdopstillingen igen er 4-1-2-1-2, som I kunne se. I har lige set den, hvordan den ser ud, men det er altså sådan, den fungerer. Taktikken, jeg kører, det her skal jeg være helt ærlig at sige, først og fremmest, hvis I er ude på at finde noget, der kan virke for jer, så skal I måske kigge et andet sted end her. Det her, det er bare det, jeg spiller med. Det er det, jeg kan lide. Og det kan helt sikkert optimeres. Altså, jeg er ikke ligefrem den bedste spiller. Men det her, det har fungeret okay for mig.
Vi kan se, at defensiv stil, det er altså pres ved dårlig berøring, som jeg rigtig godt kan lide, fordi jeg godt lide at spille et lidt højt presspil. Jeg kan godt lide at presspille modspillerne en lille smule, hvis det er, at han for eksempel har lidt problemer med at få kontrol over bolden. Bredden og dybden er meget, meget lavt sat. Jeg kan ikke lide, at mine spillere står alt for meget ud på kanterne, selvom det måske på nogle punkter faktisk vil være et plus, fordi nogle gange, specielt i det her spil her, så kan du faktisk godt abuse kanterne rigtig, rigtig meget. Så måske kunne det være, at jeg skulle eksperimentere lidt mere med det. Dybden kan jeg rigtig godt lide at have lav, fordi jeg simpelthen er så dårlig til at forsvare, så det er rigtig rart, at når min modstander kører, så har jeg rigtig mange spillere nede bag bolden, så jeg har mange forsøg på at få fat i bolden, kan man sige, fordi hvis jeg stillede den højt op, så vil jeg blive alt for exposed bagved. Offensiv stil, den er så simpel, som den kan være. Den er balanceret, en lille smule bred, ikke så mange spillere i feltet, og også bare sådan i medium her. Det hele ligger sådan lidt i midten af det hele, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad den ellers skal stå på. Igen, det her er også en ting, hvor jeg helt sikkert kan eksperimentere med det i fremtiden. Også bare hvis I var i tvivl, så har vi instrukserne her. Altså det er igen super, super simpelt. Jeg har ikke engang rigtig pillet ved det, udover at jeg har sat Casemiro til at blive tilbage, fordi det kan jeg rigtig godt lide selvfølgelig, når han er den defensive midtbanespiller. Jeg kunne også godt måske kigge på noget Kyle Walker, men de til at blive tilbage en gang imellem, fordi nogle gange så er det den, der bliver exposed meget på kanterne, som sagt. Og fremadrettet her også, altså op foran, har jeg heller ikke sat noget som helst til, fordi igen, jeg føler, det kører fint for mig. Og jeg er også bange for, at hvis jeg begynder at pille ved det, så vil jeg måske skabe flere problemer, end jeg vil få gavn af det, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det er sådan lidt at finde balancegangen, fordi jeg kunne helt sikkert blive en bedre spiller, hvis jeg valgte rent faktisk at kigge på det her på den anden tid, så kunne det også gøre det endnu værre, fordi jeg ikke aner, hvad fanden jeg sidder og roder med. Men ja, det er altså holdet her, den første squadbuilder på min kanal her. Som sagt, det der sker nu, det er, at der kommer bare en masse mål med noget musik bagved, så hvis I er til det, så er I velkommen til at kigge med. Jeg skal i hvert fald jeg lover jer, der kommer rigtig mange fede mål. Altså det er sådan, jeg selv sidder og ser dem igen og igen og igen. Så hvis jeg har lyst til at se dem, så vil det være. Altså I kommer i hvert fald ikke til at fortryde det. Men ja, over det, så er der så gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smid like på videoen. Og som altid, subscribe, hvis I ikke er det endnu. Og så notifikationer til, hey, det kan jo være, at I har brug for lige at få en update en gang imellem, når jeg uploader. Og så er der faktisk ikke andet at sige end nyd målene.